Vi præsenterer vort nye produktprogram, og i vort nye program lægger vi specielt vægt på energistyring. Her har vi en Noby-ovn. Det er vort nye, vældig energieffektive Noby-ovn, som har et vældig lavt forbrug og er vældig energieffektivt. Samtidig har vi Noby Hop. Med Noby Hop kan man styre alle ovner i huset tæt, så man kan sætte på ugeprogram og sænke nattemperatur og sænke temperatur, når man endda er hjemme. Alt er forbundet ved at hoppen over internettet styres fra mobiltelefonen. En speciel lille ekstra ting er, at vi har en vinduesensor, så når man åbner sit vindue, så sænkes temperaturen til 5 grader i frostsikring, og det virker bra. I fremtiden så tror vi, at der vil komme differentierede priser, så prisen på strøm vil variere på nat og dag. Så når man har mye strøm, bliver det billigere. Denne ovn, den kan lade på strøm. Hvis energien er billig om natten, kan den lade på, oplade varme i ovnen og holde varmen op til 48 timer, så man kan flytte forbruget op til 48 timer uden varmetab. Det giver en vældig effektiv mulighed for at balancere produktion af strøm og forbrug af strøm.